Velkommen til TV2-nyhederne. I dag er det den 5. oktober 2050, og i dag kan vi annoncere, at det meget omtalte miljøproblem ser ud til at få en løsning. Omkring årtusindskiftet, der lå vi mere CO2 slippe ud i vores atmosfære, end vi nogensinde havde gjort. Tilbage dengang, der var ikke særlig mange lande, der kørte med den fantastiske energikilde, vi kender som atomkraft. Der var faktisk kun 32 lande, der kørte med den. Og tilbage dengang var der kun 450 reaktorer i hele verden. Det har vi så forbedret nu. Omkring år 2020, så begyndte rigtig mange lande at gå med i den der kamp mod miljøproblemerne og valgte at bruge atomkraft som et af de her våben, fordi at det er en så ren kilde. Der er så siden da blevet bygget og fremført 531 nye reaktorer siden år 2020, og mere end 100 lande kører nu med den her energikilde. Det ser ud som om vi er på vej i den rigtige retning, hvis vi vil have løst de her miljøproblemer. Det ser allerede meget bedre ud nu, og ekspert Christoffer Lange siger: Det er en fantastisk dag for menneskeligheden. Prøver viser nu, at vi ved hjælp af atomkraft har gjort sådan, at global opvarmning næsten er helt ude af billedet. Og det er sket, fordi at vi har skabt en masse energi uden at producere CO2 ved hjælp af atomkraft. Tilbage i omkring 2010-2014 var man meget i tvivl om atomkraft virkelig var vejen frem, fordi man var bange for, at det var farligt, og hvad man skulle gøre med alt affaldet og sådan noget. Men jeg kan virkelig ikke se, hvordan vi skulle komme ud af den store klimakrise uden atomkraft. Okay. Og Christoffer Lange er ikke den eneste del af den måned. Flere eksperter inden for området mener faktisk, at vi i fremtiden kan køre rent på atomkraft eller andre former for ren energi. Jeg vil sige tak for i dag, og vi ses igen til 18 nyhederne.